Vi er på besøg på Spjald Fjernvarme og Vandværk, og vi er blevet modtaget af Anders og Bent, som vil fortælle os om situationen. Og vi kan lige så godt springe ud i det, fordi det handler jo, meget om penge og energiforsyning lige i de her tider, hvor vi besøger jer. Og I har sat energiprisen op med ca. 25%. Ja. Og det er ca. 270 kroner for et standardhus, skriver I hjemme på jeres hjemmeside. Men hvad er prisen for et standardhus nu, Bent? Prisen bliver 16.000 for et standardhus efter den første i 7. Ja. Hvor den var 13.000 før. Ja. Det er noget af en stigning. Ja, og grunden til, at vi er nødt til at hæve prisen, det er fordi, at vi bruger ikke, vi bruger kun 3% naturgas, men den pris, vi får for det el, vi producerer på biogas, er reguleret i forhold til naturgasprisen. Så derfor bliver vi ramt af naturgasprisen, selvom vi ikke bruger naturgas. Men du fortæller, at I bruger biogas til fremstillingen af el. Ja. Men elprisen er jo stedet. Ja, men ikke det el, vi er ikke den elpris, vi får. Fordi det er politisk bestemt, der får vi en fast pris. Hvor bliver de penge så af? Fordi... Ja, det er et godt spørgsmål. Det er Energistyrelsen, der snupper dem. Nå, ja. Det er jo lidt interessant. Ja. Kan du sige noget om, hvor mange penge er det, der forsvinder? Jo, i forhold til den aktuelle elpris, så er det rigtig mange penge. Så er det nok 2-3 millioner. På vores basis, ja. Ja. Og det er de der 3.000 per husstand, at vi hæver prisen. Ja. Så de forsvinder op i den blå luft, eller i statskassen? Ja, det er i hvert fald, vi får ikke god af den. Nej. Men Anders, du er ny her i firmaet. Hvor mange forbrugere har du, skal du sørge for varme? På varmefronten er det 600 forbrugere, 612 for at være helt nøjagtigt, og så er det 900 vandforbrugere, som skal passes dagligt. Når der er flere vandforbrugere, end der er varmeforbrugere, er det så fordi, at der er mange huse her i Spjald, der ikke har varme? Nej, det er fordi, at vi har på vandsiden har vi mange uden for by. Det er mange flere landbrug og fjernvarme er hovedsageligt inden for byskillet. Men der er også noget med, at I passer nogle private vandværker? Ja, så passer vi Grønbjerg Vandværk, og vi passer Ølstrup Vandværk. De har deres egen bestyrelse, men vi skal selv passe en daglig drift af det. Vi lige holder det. Ja. Tilbage til varmen. Bent, du har været med til at fyre op her i mange år. 37 år, ja. Mm. Og du har været med til at fyre med tung fuelolie, sådan noget, der man forbyder skibene at sejle med i dag. Og, ja. Og du har også været med til at fyre med andre olier. Fiskolie blandt andet, ja. Og nu er I på biogas. Ja. Hvordan er det at fyre med biogas? Det er faktisk nemt. Det er ligesom naturgas, altså der er ikke nogen problemer der. Vi får en jævn leverance ud fra væft og biogas, så det kører godt. I har én leverandør? Ja. Er det ikke at spille på én hest? Jo, og det har også været, det er 6 år siden vi startede på biogas, og det var op på bestyrelse eller på generalforsamlingen. Men det koster omkring 100.000 at lave motoren om til en naturgasmotor. Så derfor er risikoen ikke så stor for varmeværket her, men risikoen er rigtig stor for biogasanlægget, hvis ikke vi kan aftage det. Ja. Så I har været i en tæt dialog med jeres leverandører? Meget, meget tæt dialog, ja. Og en god dialog. Og derudover så har I også naturgassen inde? Vi har naturgassen som reserve. Hvad bruger I af el? Kan I bruge noget af det til opvarmning? Vi har lige fået installeret en elkedel, og som har kørt rigtig meget her i vinter. Og den elkedel, hvor stor en del af jeres forbrug kan den dække?
Den skal dække de sidste 15%, og det ser ud til, at det kan den nemt gøre. Hvad varmer I så op, den op om natten med billig strøm fra vindmøller og så videre? Ja, det er billig strøm fra vindmøller. Ja. Kan I selv bruge jeres gasmotor til at lade, til at varme op? Nej, det dur ikke, fordi vi køber strøm til 0 øre til sådan i gennemsnit til elkælen, og vi får 84 øre fra det el, vi laver på motoren, så det kan ikke betale sig, ellers så kunne vi godt. Ja. Så der er mange ting, I skal tænke på. Ja, absolut. Ja. Og hvad så? Sidder du ligesom og kigger på de, jeres produktionsanlæg og spekulerer på, hvad skal vi nu gøre med hvad? Ja, hvad så? Ja, der går ikke mange timer igennem, vi ikke kigger på den skærm. Fordi vi skal jo hele tiden holde styr på akkumuleringstanken, og hvor meget der er at give af, om for eksempel vi skal starte varmepumpen, hvis nu for eksempel der forsvinder en del, hvis det er koldt udenfor, eller vi skal starte elkedlen op og have putt den ind på elværket. Så der skal man hele tiden holde øje med, hvor meget der er at give af. Og så tænker du vel også på priserne? Ja, lige nøjagtigt. Det kommer an på, hvad vi melder elkedlen ind til, og varmepumpen, om vi starter den, hvad elprisen koster os. Så det er rigtig meget at sige. Nogle flere timer vi holder øje med det, nogle flere penge kommer vi til at spare og tjene på det. Det er der slet ingen tvivl om. Og handler udelukkende om temperatur. Her i sommermånederne, der kører vi kun på gasmotoren. Hvad med, har I overvejet solpaneler? Det har vi, ja. Men det ligger mange år tilbage, fordi sol og biogas, det kan ikke køre sammen, fordi biogasindlæg skal af med gassen om sommeren. Så vi var langt fremme med solvarme, men det blev skrinlagt, da vi fik biogas. Ja, det er klart, at I har bundet jer til den leverandør, som så også har bundet sig til jer. Ja, det er nemlig fordi det. Han skal jo af med det, I har aftalt. Så vi har en kontrakt, at vi er forbundet til hinanden, ja. Hvordan er det forskellen at fyre med biogas og naturgas? Hvad er forskellen der? Der er ikke nogen forskel, udover at det er... At naturgas, det er der altid i ledningen. Biogas, det forventer vi også, og det er der også. Så der er faktisk ikke nogen forskel. Der har været mange... biogassen har været igennem en udviklingsproces. Ja. Og i sådan en proces, der gør man så også nogle erfaringer. Men hvordan har det været her? Har det fungeret upåklageligt? Det har fungeret upåklageligt fra dag et. Så det er jo... Ja. Det er jo godt for de der 610 næsten forbrugere, I har her. Men en af grundene til det er også, at det er Knud Christensen, der har biogasanlæg, og det er ham, der passer det. Så han ved godt, hvis han kommer til at putte noget i, så gassen ikke er så god, så er det hans pengepunkt, det går ud over. Ja. Så han sørger for, at det er en god gas, vi får. Ja. Men han skal selvfølgelig også rette sig efter nogle regler for, hvor meget... Hvad må han måske... Det skal vi indberette hver år til Energistyrelsen. Ja. Og der ligger jo også en tanke i det, hvis man vil af med russisk gas, så kunne man måske give tilladelse til, at nogle af biogasanlægene brugt lidt mere majs osv. Og det tror jeg også, der kommer. Ja. Ja. Fordi det er planen, at de skal skære ned på det med 2% om året. Ja. Men han kan stadigvæk levere gas nok til vores motor. Ja. Han kan bare ikke levere det til kælen, så derfor har vi installeret en elkæl til at lave det sidste varme. Ja. Hvad er det gas, det biogas, som I får, hvordan ankommer det her? Det kommer i en rørledning, en 4 km lang rørledning. Ja. Der har, jeg kan huske fra år tilbage, der diskuterede man i gamle Egvad Kommune og i Skjern Kommune, at lave små decentrale biogasanlæg. Ja. Det er jo det, I har gjort her. Ja. Men nede i Skjern og Egvad, der har man gået fra det igen. Ja. Hvad, men det var faktisk hele Ringkøbing Skjern Kommune, der skulle have været lavet sådan nogle små biogasanlæg. Og det var blandt andet for, at der skulle være mindre transport af gylder, og sådan at de lagde rundt omkring, og så skulle de forbindes med rørledninger imellem de der biogasanlæg. Og så skulle der gå rørledninger til alle varmeværker også. Jeg tror, det var nok prisen, der gjorde det, at det ikke blev til noget. Ja. Men kommunen var langt fremme med det dengang. Ja, plus at der var vel også nogle mekaniske problemer i forbindelse med, at man skulle pumpe gylde til biogasanlægget. Ja. Ja.
Men det slipper I jo for her, for I får jo I får gassen kun. Ja, ja. Altså vi mærker ikke noget til transporten. Nej. Men det er også begrænset, hvad transport der er. Ja. Det er fem læs skyld om dagen, kører de med. Hen til biogasanlæg, ja. Ja. Der, man ser også i den lokale avis en gang imellem nogen, der klager over, at biogas det lugter. Ja. Hvad er jeres erfaring med det? Altså det er i hvert fald min erfaring, at der ikke er lugt ved det. Jeg har været ude flere gange. Så og der kommer ikke lugt op af jeres skorsten her? Nej, det gør det ikke. Det er... lugter ikke af ko og gris her? Nej, overhovedet ikke. Der er i hvert fald ingen lugt her. Nej. Det synes jeg heller ikke, der er derude. Altså, en almindelig grisefarm lugter mindst lige så meget som et biogasanlæg. Ja, det gør det. Hvis ikke mere end der, vil jeg næsten sige. Så det synes jeg heller ikke. Ja. Men hvor gammel er jeres produktionsanlæg? Du siger, at I fik det biogas ind for 6-7 år siden. Det er 6 år siden, ja. Men ellers er bygningen her, er værket her 27 år, og der startede vi med en naturgasmotor, som lige er blevet skrottet nu her, og så har vi fået en elkæl i stedet for. Men værket er fra 1963, da jeg lagde den bare om midt i byen. Ja. Hvordan, så har I stadigvæk rør, fra der er blevet lagt i 1963? Nej, de er fornyet alle sammen. Ja. Hvad gør I? Er det jer, der selv står for vedligeholdelse af rørsystemet? Det er det, ja. Vi har en entreprenør til at grave, og ellers så laver vi alt rørarbejde, både på varme og vand. Smedearbejde? Ja. Ja. Og nu ligger spjældet jo meget højt, så I har vel ikke nogen områder med grundvand, har I det? Det har vi ikke, nej. Nej. Så det hjælper jo lidt på vedligeholdelsen. Ja, det gør det. At rørene er tørre. Nemlig. Og vandværket, der kommer jo længere omkring end... Der er vi 7 kilometer uden for byen, der er jo vi længst ude. Ja. Og hvor pumper I vandet fra? Det er om midt i byen. Vi er nede i 150 meter og henter... Vi har 2 boringer dernede. Ja. Kunne I ikke bruge det som... Der er nogen, der taler om at hente varmt vand op langt ude fra? Det er kun 8 grader, så vi skal længere ned. Ja. Ja. Har I prøvet det? Har I tænkt det? Nej, det har vi ikke, fordi det er, de har ikke så god erfaring med det der geotermi rundt omkring. Nej. Men der skal du ned i 2 kilometer, regner man med. Før det begynder at give noget. Ja. Men hvad med jeres tilbage til vandværket? Ja. Er det omstændigt at have med vandproduktion at gøre? Fordi I er jo de små i forhold til Ringkøbing Skjern forsyning. Ja. Nej, det er ikke... Det kører helt af sig selv. Der skal bare holde lidt øje med det, ligesom med varmeværket. Ja. Men nu Ringkøbing Skjern Forsyning, de har jo, når man regner vandafledningsafgiften fra, så er deres vandpris været omkring 5-6 kroner. Ja, der er mellem, ja. Ja. Hvad er jeres? Den er på 2 kroner. På 2 kroner? Ja. Så hvis man drikker meget vand, så er det en fordel at bo i Spjæld? Det er det. Ja. Eller hvis man har landbrug eller storforbruger. Ja. Ja, det er klart. Ja, det er den almindelige forbruger mærker jo ikke meget til det. Fordi afgifter og afledningsafgifter, det er jo det samme. Ja, sådan vil det være. Og der har vi så vand. Det er vandværket, ja. Og hvad er det? Er det 4 beholdere, jeg har? Ja, det er filter. Det er en forfilter og en efterfilter på hver af boringerne. Ja. I har ikke noget vandtårn? Nej. Det er ikke nødvendigt i Spjæld? Nej, det ligger så højt. Ja, vi har en bassin nede under, der kan være 400.000 liter vand i, som er sådan til at tage svingninger hen over døgnet. Ja. Ja. Og der bliver jo brugt mest vand om morgenen, når der skal fyldes kaffemaskiner op og i brusebad. Ja. Hvad har I, kan I køre en sommer igennem uden vandforbud? Ja, det kan vi nemt. Så meget vand har I? Ja. Vi er, når der er Ramsingkop, hvor der kommer 6.000 mennesker, så kan vi også nemt forsyne dem i den weekend, der Ramsingkop foregår. Og hvordan er kvaliteten af jeres vand? Den er rigtig god. Det er meget blødt vand. Det er noget af det blødeste i hele Danmark. Så sparer man også på vaskepulver her? Ja, det gør man. Der må jeg jo hente ved at flytte til Spjæld. Ja, det er godt. Hvad, vil I vise os værket, så vi kan få et indtryk af maskineriet? Det vil vi gerne. Ja. Tak for det.
Hvad har vi her, Anders? Jamen der har vi vores nyinstallerede elkedel til 3 megawatt, hvor vi er, byder ind og køber strømmen til. Men her i sommermånederne, der bruger vi den faktisk overhovedet ikke. Det er hovedsageligt i vintermånederne, og så er den udelukkende som backup. Altså hvis alt andet, så kan vi melde den ind også. Men det er hovedsageligt i din koldere tid, vi bruger den. Den står så og laver varme, når I har brug for det. Men hvordan hænger den sammen med den store tank ude bagved? Jamen, den spytter jo varmen ind i akkumuleringstanken, ligesom de andre anlæg gør. Ja. Fungerer sådan set bare ligesom en almindelig dybkoger, en gammeldags dybkoger, ja. I hovedtræk. Ja. Så det er rigtig fint. Ja, og den er ny. Og det er en dansdukker. Ja, det er så. Hvad er det temperaturen herom? Nej, det er det. Nej, det er niveauet. Det er niveauet. Hold da. Der er ikke så meget fancy i den at kigge på. Nej, det er enkelt og godt. Ja. Der er ikke så meget vedligeholdelse der. Nej, lige nøjagtigt. Så kan vi gå ind til os. Og jeres vand, det er så blødt, så I skal ikke, den skal ikke afkalkes. Nej. Nej. Det døjer vi ikke med. Nej. Så kan vi gå ind og se vores, vores gamle kedler, som kommer herinde. Ja. Åh ja. Den lille af dem der, den første er den, vi kan køre på biogas på os og naturgas. Så hvis vi har service inde på vores biogasmotor, så kan vi brænde af her i, og så stadigvæk få varmen ud af det. Ja. Vi får selvfølgelig ingen strøm ud af det, så ligesom vi gør på biogasmotoren. Ja. Men vi får stadigvæk varmen, og vi aftager stadigvæk biogassen. Og hvis det så går helt galt, så kan vi brænde naturgas af på den også. Det er hvis at leverandøren af en eller anden grund lige skal have en pause på leverancen, ja, af biogas. Ja, for eksempel. Der kan også gå noget galt ud af ham, for eksempel, ja, ja, på en eller anden måde. Ja. Så har vi, så vi kan brænde naturgas af her. Ja. Og den kan begge dele? Ja, den kan begge dele. Og den næste, jamen den bruger vi sådan set ikke, fordi at det er ren og skær som backup. Ja. Så vi har... Mens I laver service på noget af det andet, måske? Ja, jeg tror ikke... Hvornår har den sidst kørt, Bent? Ja, det er mange år siden, den, ja, sidste har kørt. Ja. Det var på, man var til olie førhen. Så, og der er stadigvæk, vi kan bakke en olielastbil til, hvis det er sådan, vi er i yderst nødtilfælde. Jeg har en olietank. Nej, den er også fjernet. Man kan altid bakke en lastbil til og stoppe en slange i. Ja, ja. Men altså, det er sgu... Det er hvis der går helt panik i. Det er hvis, det er i yderst nødstilfælde. Ja. Ja. Men det skulle ikke blive et problem. Nej. På nogen måde. Og den står og brænder 24 timer døgnet rundt. Den kører overhovedet ikke. Den kører ikke? Den kører overhovedet ikke. Der er ingen af dem her, der kører. Det er ren og skær kun som, som backup. Og det der så, der hvor I så bruger biogassen, det er i motoren? Det er jo hovedsageligt motoren. Ja, og den står i rummet. Vi kan se her, vi har biogassen, som kommer i det øverste rør her, og så naturgassen på den nederste. Ja. Men som sagt, som kun kører, når biogasmotoren lukker ned. Eller I har brug for det. Ja, eller vi har ekstra brug for det. Kold dag, ja. Ja. Så, men så helst muligt, så skulle vi jo helst ikke bruge den her ned. Nej. Det er en dyr affære. Ja. Så, og biogasmotoren, den står inde i et rum, og det larmer ganske forfærdeligt. Det larmer ganske forfærdeligt, men vi kan gå ind og se varmepumpen først. Ja. Den kommer herinde. Vi har nærmer os biogasmotoren. Vi har jo lidt sjov her. Vi kalder alle vores har vi navn på. Ja. Så vores biogasmotor hedder Bertha. Ja. Og vores varmepumpe hedder Gertrud. Ja. Og så vores nye elkedel hedder Eline. Okay. Men hvis vi kigger ind til vores varmepumpe her. Der er ikke så meget plads herinde. Men den står også stille nu, fordi at temperaturen udenfor gør det. Ja. Og jeg tænker, en gang i den her uge eller næste uge, så begynder vi at lukke den ned, fordi den hele tiden står og,
og holder varmen. Ja. Så den skal hele tiden varme op. Det bruger vi en masse strøm på. Ja. Og vi ved, at de næste 3-4 måneder kommer vi ikke til at bruge den. Ja. Så derfor så lukker vi den ned nu her. Det regulerer ud fra nattemperaturen, eller hvad? Ja, lige nøjagtigt. Ja. Altså, den her, den, og så starter vi den her efter elpriserne også. Ja. Altså alt efter, hvordan de er. Og så selvfølgelig mangler vi det, så bliver vi selvfølgelig nødt til. Ja. Men så regulerer det vores akkumuleringstank, ja. så vi kan fylde den op, så har vi det her gymnastik og springe med der. Ja. Og så på de blå, der står herude, det er jo så overskudsvarmen, som kommer ind fra biogasmotoren, som kører herned igennem. Og så ud i udstødningen, og når det hele kører, varmepumpen kører, kommer ud med 11 grader. Hold da op. Så det man ser, den der hvide røgfane, der kommer op af skorstenen, det er resterne fra biogasforbrændingen? Ja, det er 11 grader bare. Ja. Det kan vi også se, hvis vi går herind på selve skærmen og kigger. Det her, det er sådan set kontrolpanelen for selve biogassen. Ja. Her vil vi se tændrørene og udstødningstemperaturen. Ja. Du ser udstødningstemperaturen, den er lige om gennemsnit 530-40 grader. Og det er 16 der, det er cylinderne? Ja, det er fordi det er en 16 cylinder. Ja. Og der kan vi så se, når vi kommer herind, at... Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde det. Der har vi vores akkumuleringstank. Ja, hvor varm er den nu? Jamen, du kan se oppe i toppen, der er den lige knap 93 grader, og så omkring 36 grader nede i bunden. Og det er jo så hele tiden den, vi regulerer med. Er det det vand, der kommer ud fra forbrugerne? Det er returen. Ja, er det ud fra forbrugerne? Ja, det er så. Regulerer man varmeprisen efter, hvor meget varme man sender tilbage? Bliver man afregnet efter, hvor meget... Nej, det gør vi ikke her i byen. Det er der mange steder, de gør. Ja. Nej, der er ingen straf for at ikke afbøde. Nu ser vi, det er fedt, det der... Hvad har vi jo? Der er elkedlen. Ja. En line. Ja, lige nøjagtigt. Der er en gasmotor, der... Ja. Der, ja. Det er jo lige nøjagtigt den. Oh ja. Nu kan du se, fordi vi ikke kører på varmepumpen lige nu, og vi har ledereguleret en lille smule, så sender vi det ud med 63 grader lige nu. Ja. Men når vi har det hele oppe at køre, så er det 14 ud til. Ja. Og hvis vi går ud, så kan du faktisk se akkumuleringstanken herude gennem vinduet. Står der. Anders, du er født og opvokset her i Spjæld, og nu er du blevet byens varmemester, officielt til det driftsleder. Ja. Er det et godt job, du har fået her? Det håber jeg da. Ja. Indtil videre. Den første måned har i hvert fald været rigtig spændende og interessant. Ja. Så det tror jeg helt sikkert, det bliver fremtidrettet også. Ja. Og du skal både sørge for varme og vand. Ja. Og vand, ja. Ja. Hvordan er du havnet i den stol, du sidder i der? Ja, men det startede sådan set med, at der var et bestyrelsesmedlem, som kom og prikkede mig på skulderen, om at de ville søge en ny driftsleder til januar. Og de kom til mig en gang længe før nytår og spurgte, om det kunne være noget for mig. Og så var jeg nede til en samtale med ham for ligesom at få lidt indblik i, hvad det var for noget. Og så sagde han til mig, at han synes jeg skulle søge det, men jeg skulle selvfølgelig lige tænke lidt over det, og at den kom der i januar, så måtte vi tage den derfra. Hvad er din baggrund, at du har været i noget tilsvarende? Ja, altså jeg er udlært automatiktekniker inde på Arenco i Hvidebæk, og så har jeg arbejdet, blevet ansat i Norvium Mejeri i vedligehold derude, hvor jeg var de første 8 år om natten, og den sidste år var jeg så om dagen, hvor jeg stod for daglig vedligehold af maskinerne derude, samt en biogasmotor, en nummer større end den, vi har her, ja. Som jeg også havde den daglige drift af. Ja. Den er lavet i Østrig? Den er lavet i Østrig, ja. Så du kan lidt tysk? Nej, ikke det, der ligner. Så det kan køre på engelsk alligevel? Ja, heldigvis. Ja, det er fint. Jamen, tillykke med jobben. Ja, tak skal du have.